Altså, jeg ved ikke rigtig, om jeg valgte Kit Møller. Jeg tror faktisk, at det er Kit Møller, som har valgt mig. Hvorfor? I have no idea. Men altså, det er jo ikke altid, at mennesker de vælger stederne. Nogle gange så er det jo stederne, der vælger dig. Det betyder jo alt, egentlig. Det er det bedste sted i verden. Køn, nu. Nå. Jeg hedder Jasper. Jeg er 17 år gammel og er lige flyttet til Glimmer. Jeg hedder Vahine Ura Eva Sara Ichner. Og jeg bliver kaldt for Vahine. Jeg er født og opvokset på Huahine, som er en søsterø til Tahiti, som ligger i Fransk Polynesien. Jeg er flyttet til Klitmøller for 16 år siden, må det være. Jeg er rigtig glad for at flytte til Klitmøller. Jeg er kommet her i et par år, originalt fra København faktisk. Men der var altid følt sådan en tiltrækning til Klitmøller på en eller anden måde. Jeg er rigtig godt på at komme her. Ja, Klitmøller, det kan bare et eller andet for mig, som er rigtig godt. Kan du prøve at sætte et par ord på, hvad det er, der gør Klitmøller så specielt? Alt! Og der er jo så meget, altså. Altså, jeg synes jo, det er fedt, fordi at det er jo det er en miniby. Jeg elsker små landsbyer, eller fiskebyer, eller hvor man er så tæt på hinanden også. Selvfølgelig kan det også, du ved, være en ulempe at være så tæt på hinanden, fordi der er så meget sha-sha-sha, la-la-la. Men i sidste ende, igen, hvis man har hjertet med sig, så er det jo super hyggeligt at bo her. Og det er jo super hyggeligt at hilse på folk, ikke også? Altså, du siger godmorgen, eller hej, eller så kører jeg i bilen, og så er der nogen, der vinker til mig. Og jeg tænker bare, okay, hej, jeg kender dig, men det er okay, jeg vinker også tilbage. Så det der med at bare være der for hinanden, også hvis man ikke kender hinanden. Ja, en Klitmøller giver mig en hel masse ting, som jeg ikke fik i storbyen. I København, der var rigtig meget stress og jag, og det var rigtig sjældent hyggeligt, især altså, i vinteren, hvor det bare er, altså at køre ned ad Vesterbrogade, kan jeg tydeligt huske, at køre ned ad Vesterbrogade i regn, når det er mørkt. Der er intet fedt ved det overhovedet. Og selvom det er så mørkt og kedeligt i Klitmøller, så er det bare en helt anden fornemmelse, man får af at være her, end en hel masse andre steder. Ja, altså Klitmøller, den er klart mere ungdomssindet på en eller anden måde. Også fordi der er så mange unge i forhold til, hvor få mennesker der egentlig er her. Så der kommer bare sådan et rigtig godt ungdomsfællesskab på en eller anden måde, og man falder til ro på en eller anden måde. Så der er jo stadig ældre mennesker i byen også, og det tænker jeg også, at det er en rigtig god balance med jer unge mennesker, ikke også? Eller os unge mennesker. Så en god balance mellem ældre og middelalderen og så unge mennesker, og så småbørn, ikke også? Altså, jeg synes, det er en fed by, som jeg sagde lige til. Ja. Klitmøller har bare en helt speciel stemning, og det er som om, at de fleste er fra samme grund på en eller anden måde. Andre unge mennesker vil klart kunne få noget godt ud af at være her, tror jeg. Jeg tror, der er meget fokus på en masse ting, der ikke er helt så vigtige i mange andre byer, eksempel hvor jeg kommer fra, København, hvor man kommer herop og faktisk ser, hvad der er rigtigt og vigtigt, og hvad man burde gå op i. Jamen bare at have det godt, og ikke tænke så meget på alle mulige andre, og kunne fokusere på sig selv, og fokusere på at bare at hygge sig og med sine venner, og have det dejligt. Når det regner i København, for eksempel, hvor jeg kommer fra, der er det irriterende, fordi det gør ens hår grimt og gør stonejakken våd, men heroppe så har man våddragt på alligevel, så det gør ikke så meget rigtigt. Det kan bare et eller andet. Jeg er meget for, at det er surfing, der kreerer, hvad der sker nu. Altså den her energi, der sker lige nu i Klitmøller. Fordi at hvis der ikke havde været surfer i vandet, så ville det heller ikke være tilskuer på stranden. Og hvis der ikke er tilskuer på stranden, så vil det heller ikke være de der caféer eller butikker og sådan noget der. Så det er jo det hele skal jo virke sammen, ikke også? Jamen altså, surfing har været en stor del af mit liv de seneste par år. Og det gør bare Klitmøller til det perfekte sted for mig at flytte hen, da
Klip Møller og surfing bare går så perfekt hånd i hånd, og det giver bare den her frihed, som jeg prøver at lede efter. Altså når det er vinter, og det er hamrende koldt, så bare i det, du går ind i en våddragt og plunger ind i noget koldt vand, så får du bare sådan en freeze attack. Du føler dig i live, når du hopper i koldt vand. Jeg tror, det er de der sensorer, der kører, som får mig til at tænke, at det er det bedste sted i verden. Klip Møller er bare det mest fantastiske sted i verden.